Hej og velkommen til vejret fra Modtryk. Jeg er Bolle Bensen. Hele ugen bliver det skyet og 10 grader og lidt vind. Mandag så kommer det til at regne. Tirsdag kommer det også til at regne. Onsdag kommer det også til at regne. Det gør det egentlig også torsdag og faktisk også fredag. Så på med gummistøvlerne, folkens, og vi ses igen en anden gang. Hej.